at altså tit når man kommer på en kunstudstilling, så er der sådan alle mulige referencer til, til kunst og andre kunstnere, og der synes jeg, det der er spændende med, med Jan, det er, at der kan selvfølgelig også være referencer til anden kunst, men det er et meget personligt univers, og det er, når man sådan går rundt i, i Jans udstillinger, så begynder ting at spille, så begynder tingene at trænge sig på. Så det her, for mig, et eller andet med det her minimale, og så faktisk også ekspressivt. Og jeg lagde faktisk for eksempel ikke mærke til den her mumificerede kat, som er indkøbt over eBay, har jeg fået fortalt. Så den kom, ligesom bare kommer ind her, og lige pludselig så kommer den så med for mig. De minimale, det ekspressive, man kan måske også sige, det almindelige, det ualmindelige, det forståelige, det uforståelige, fordi at det er jo nogle meget simple ting, det er nogle meget simple greb, men når man så graver ned i det, så for eksempel den her yogapalme, som står herovre, men, altså, det er jo den mest almindelige plante, man overhovedet kan komme i nærheden af. Der er jo ikke en bilka, der er jo ikke en knikli, der ikke har, for respekt for selv, som ikke har sådan en stående. Og den har været lidt ude på en rejse, for som jeg forstår, så den stået udenfor i et år. Den har stået i sol, den har stået i frost, og nu er den så kommet ind i den her white cube, den her kunstrum. Og pludselig begynder der at ske noget kommunikation mellem den og de her sygværker, malerierne vi ser, når vi går ned. Den døde kat, modificeret kat. Og sådan er det, når I kan læse mere i teksten, men at man har hele tiden på fornemmelsen af, at og hvad er det lige, med den her pind, der hænger her, som man får lyst til at gribe fat i noget, som egentlig vi alle sammen godt er klar over, eller tænker på som et maleri. Så det jeg prøver at sige er, at det er en udstilling, som man sådan set kan gå hurtigt igennem og sådan fornemme og føle, men det er også en udstilling, som jeg tror er os, der er så heldige at komme til gå her de næste par uger, eller den kan hele tiden kaste ting af sig, og det ser jeg i hvert fald frem til. Men nu handler det